Velkommen. Og velkommen. Velkommen og velkommen. Jeg har fået Danmarks fineste Anders Sandblad. Men det er så fra 1974. Nummer 20 1974. Der var jeg 6 år gammel. Jeg gav 48 kroner for den. 9,6, men der er næsten, for jeg tør næsten ikke at åbne den. Anden der har jeg købt for sjov. Det er bare en 6,0. 1978, men jeg tør så lidt dog nok at åbne den. Jeg har købt så nogle, vi har lagt dem hernede her. Jeg har lagt dem dernede der, det behøver så ikke at lige lægge der så. Nu har jeg lagt mine droner op her væk, hvor jeg lige skal lægge de der meget finere sandblad hen. Jeg skulle egentlig tage en have sådan en bladholder til den. Den har jeg brugt deroppe. Det kan så godt være. Lad mig nu bare være der. Men som sagt, jeg tør næsten ikke, og det er så nemt, og det er rigtig, rigtig nemt at lige lave et andet fejl. Altså bare det er mine hænder. Jeg gør et eller andet der med mine hænder. Det er så nok til, til at lige bukker siden her. Lad os prøve at hælde den mega forsigtigt, den er altså 9,6, den er 9,8. Det er altså det allerhøjeste. Nej, det er nok bare, jeg tager den ud her. Men den er altså, som det er klart, det er jo ikke sådan en middelalder dokument, der er flere millioner værd. Man prøver lige at se en gang. Den er altså fra 1974. Den er nærmest, den er som ny jo. Ikke et lille mindste hak her. Jeg tør så der var nok at bladre i den der. Skulle faktisk have sådan en palette eller sådan noget. Okay, der er sådan en lille smule buk på. Men det kan man ikke. Den er blevet bukket en lille smule, man kan se. Den bukker der, men ellers skal du se. Den har fået et lille bitte hak her. Ellers er den nærmest, hvis jeg som 6-årig gik ned og købte kiosken. Du ser, der er ikke et hak i siden. Ikke et hak i. Og ryggen der på bladet er nærmest som nyt, jo. Der er lidt slidt her. Men jeg skal også lige tænke på, hvordan de andre ser ud. Så tør jeg så næsten ikke at bladre i det der. Men den er altså som ny. Det er den. Jeg synes simpelthen, vi skulle lade den være der. Lige filme. Det er altså nok til, at jeg gør lidt mærkeligt med kameraet her. Den er nærmest som ny 1974. Men det er ikke sådan en der. Det er så ikke en, man sidder og bladrer i. Det er sådan et samleeksemplar, man sidder meget, meget forsigtigt. Jeg ved ikke, om der er sådan en klap på. Der er der skam. Der er en klap på her. Men ved du, jeg synes, jeg skulle liste den tilbage ind i her. Fordi det jeg tænkte på, jeg får selvfølgelig aldrig nogen så råd til at købe 4.000 perfekte Anders Sandblad. Og lige husk, jeg er så på førtidspension, og jeg heller ikke nogen børn og arvinger og sådan noget. Der er ikke nogen grund til, at jeg bruger 100.000 kroner. Jeg skal lige koncentrere mig nu, og lige få den ind uden at bukke hjørnerne. Og simpelthen det lykkes. Nej, det går også lidt sporty at finde sådan nogle fine nogen. Så det næste skal jeg prøve at finde en fra 1973. En der er endnu ældre.
For 73 er 72. Jeg så en for 1972. Det koster så bare 130 kroner. Jeg er født i 1966. Altså, vi skal have en perfekt en derfra. Det vil koste mega mange penge der. Vil du godt prøve at se, om vi kan finde en for 1973. Bare for sjov skyld. Så. Men jeg har så et par stykker. De der er meget, meget fine. De skulle så nok ikke bare ligge, de skulle ikke ligge dernede. Jeg kan også prøve at åbne den anden her, bare for sjov skyld. De skal så bare ikke ligge, de skal ikke ligge dernede, synes jeg. Vi har en hylde her selvfølgelig. Har en hylde der, men de skal jo ned i landet. Men det må så lige, de må ligge der. De må ligge der for nu. Jeg har ikke så mange af dem. Jeg har to andre mere. Jeg ligger sådan hernede. Den har jeg lagt hernede her. Jeg har en her. Fra 1979. Og en fra 1980. Det er den her. Jeg har købt tre af dem. Man kan selvfølgelig også, lægge dernede i her. Læg dernede i her, så bare omvendt, så der er to nede i. Så lægger vi bare den her nede lige nu for nu. Og lægger den øverst. Så de ligger ikke helt plan, så bliver måske en lille smule bukke der. Så må du ligge, et andet sted. Læg den herop. Sjov skyld. Åbne den der, den er så fra 1978, men den er som en, der er også meget pæn. Men det har jeg købt den, fordi der var et indlæg i. Der var med indlæg, byg din westernby. Indlæg her med sådan en westernby, synes jeg bare sjovt. Altså det vil jeg også købe, nogle af dem indlæg her. Det er sådan et indlæg her. Det er en graduering 6,0 fra 1978, men der er faktisk også sådan rimelig gammel. Men det er det, dem jeg har med indlæg, dem har jeg et specielt sted. De her er sandblade med indlæg. Den er sådan set rimelig pæn. Den er sådan selvfølgelig lidt bukket og sådan noget. Jeg har nok den her i pæner, bare ikke med indlæg. Jeg har liggende, Anders Sandblad med indlæg, har liggende for sig nede i noget andet noget. Så. Men det er det, jeg skal altså også, jeg skal flytte ud af den lejlighed her. Og jeg skal også købe for mange tusind kroner legoklodser. Jeg skal også en masse ting, jeg skal have kørekort og bil og mellem 117 ting, jeg mangler. Så jeg skal ikke bruge tusindvis af kroner på det her. Anders Sand, det er noget, jeg gør for sjov skyld. Yes, lad os lægge den op også så. Lige for nu. Ej, det skal ikke sætte ikke det op. Jeg har nu Anders Sand med indlæg. Det går herhen et eller andet sted. Jeg tror bare, der er ikke plads. Det der er nærmest proppet. Jeg kan ikke huske det, fordi der er rodet i alle tingene. Det er måske de her. Nå,
tror, det er den her, der er indlæg i. Der er der også, så lad os lige lægge den hernede for nu. Ja, den er sådan ved at være godt proppet. Jeg tror faktisk, jeg har nogle flere af de der plastiklommer. Så lad os bare lægge den ned i sådan en der. Det er de her, lad os prøve at kigge på den anden gang. Den ligger jo beskyttet foran jo. Så vi vil lige prøve at se, hvad det koster for at vinde 73. Sådan en 9 kommer et eller andet her. Så vi lige... cigar. Skal vi sørge for, at jeg har lukket ud? Nej, jeg er ikke lukket ind. Du kan lige antikvarisk. Anders Sander Company. Jeg kan godt kigge for sjov skyld. Men jeg har sådan en super fin en fra 1974. Så kan jeg selvfølgelig godt købe. Jeg skal selvfølgelig have flere Anders Sander. Men det var ikke lige det første her. Jeg skal lige en masse ting, jeg skal købe. Yes, nu går min ledning går på ja, de ting, der ligger der. Lille Anders Sandblad, jeg må lige flytte det. Så 1973, der var jeg så været 5 år. Det er så den er usolgt. Det er altså ikke bare lige nogen, man lige finder. Man finder ikke lige dem der. På 9 kommer en anden graduering. Så der er en på 8,0. 8,0. Men det jeg plejer at gøre, jeg puller dem bare lige på. Jeg puller bare lige på højeste, så tager jeg dem fra igen. 8,0. Ej, du kan se, det er 1300 kroner. Det er den indlæg med noget klistermærke. 1300 kroner. 760 kroner. Der er 9,4 med 960 kroner. Der er nummer 11, et ubrugt klæbemærk. Men det er på grund af, det er så specielt. Det er en 6,5. 9,0 til 760 kroner. Men det er fordi, der er sådan nogle klæbemærker på. Det betaler, men det kan jeg ikke være med til sådan noget. Der er en 9,2 med indlæg. Ubrugt klæbemærk. Der er klæbemærk. Så der er en 7,0. Der er en 9,2 der til 850. Kan jeg selvfølgelig ikke købe det. Så der er en der til 1100 kroner der. Altså det er kun 1973, så koster op til over 25.000 jo. Så der har vi en 8,0 også her til 35. Altså vi kan bare lige putte den på og kigge på min liste bagefter. 7,5. Så der er en her 9,0. Der er en på 9,0 der. Det koster altså 70 kroner. Den er altså ikke lige så pæn som den jeg har 9,0. Men så kan vi prøve at se om jeg kan 9,0 nummer 33 er også her. Der er også 9,0 35 her. Kommer 0 her.
Så begynder, ja, det var den anden, jeg havde, det var 9,6. Så det er ikke lige under 9,8 her. Den koster så 13.000 kroner. Så skal vi prøve at gå til 72. Der var en for 1972. Men den kostede vist 9,0. Kan du godt købe en 9,0 for 72, så. Der er en 8,5. For 72. Så der er noget 2.700 kroner der. Nå, så der har vi 9,0 her også for 1970 gjort til samme pris. Kunne skal godt købe den selvfølgelig til 70 kroner. 9,0. Så der har vi 9,0 løst indlæg uden blade. Det er så uden blade. Det er nummer 11 også her. Til 70, men har en på. Så der er, man kan så putte den på der. Og så den til 8 kroner, så man kan samle en 4,5. Men dem har jeg jo forvejen, så det var da en lille åndssvær at købe. Så det ved jeg ikke, om jeg har sådan en 6,5. Og ikke en grund til, at jeg bare bruger. Der er 9,2 her. 9,2. En 9,2 fra 1972. 90 kroner, så det er ikke sådan, der er så mange af dem. Der er 9,8. Det er løs blad. Løs blad uden indlæg. Det er et løst blad der. Der er 9,0 her. Men de er så også de nærmest som nye der, når de er helt deroppe. Jeg synes, der var en til 130 kroner. Der har så været 9,2 eller 9,4, tror jeg. 9,0. Det er der nok en anden en, der har købt. Fordi det var den eneste, der var. Det var 9,4 eller sådan noget. 9,2. Nej, det er den ikke. Så det var der, hvad der var der. Men jeg synes bare, at jeg skulle lave videoen en del. Jeg kan lige slette nogle af de der. Så tager jeg så selvfølgelig en for at slette dem fra 1973. Så har vi 9,2 til 90 kroner. Jeg køber hvad jeg sagde nu. Den der 9,2 graduering 90 kroner. Man kan selvfølgelig købe den for show, men det vil jeg lige tænke over. Man kan selvfølgelig kigge på 71 også. Altså hvis man får 9,2 for 100 kroner 71, skulle vi godt gøre det jo. Så lad os lige tjekke det på 71. Altså hvis vi kunne få en der for 110 kroner for 1980. Vi kan også lade 1970, men vi kan prøve lige at tjekke 71. Hvad der er fint der, der er en 8,0. Så der er en 8,5 til 50 kroner, det lyder billigt nok. 8,5. Den er sådan rimelig højt, 8,5. Så der har vi 9,2 her. 9,2 for 71, skulle lige så godt købe den jo. 9,2, 71. Og så 71, så der 9,8. Men det er så, det er et indlæg uden blad.
Så der er løst indlæg til 5.000 kroner. Der er med 9,0 der til 70.